Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der har jeg tænkt mig at lave et this or that tag til jer. Og jeg vil først lige starte med at sige, at jeg beklager rigtig meget for lyset. Men jeg er næsten lige kommet hjem fra skole. Jeg kom sådan hjem kl. 16. Så det er sådan en halv time siden nu. Og ja, det er jo mørkt udenfor. Så det er lige en fin lampe her, og så meget lys, som jeg overhovedet kan få. Så det kan være, at der er sådan, altså, det sådan ikke er så god belysning. Men jeg håber, I kan være over med mig. Men ja, som sagt, jeg har tænkt mig at lave et this or that tag til jer i dag. Og det er simpelthen af den ene grund, at I ved jo egentlig ikke rigtig, hvem jeg er. Jeg har ikke sådan lavet sådan noget get to know me tag eller sådan noget. Og så er jeg sådan og overvejet lidt om, hvad skulle jeg så lave? Og så valgte jeg så at lave en this or that tag, fordi det er måske ikke sådan rigtig sådan noget om sådan mig, men jeg synes, det var en sjovere måde, hvor jeg ligesom kunne lære lidt om, hvad jeg sådan godt kunne lide i og sådan nogle ting. Men hvis I har nogle spørgsmål til mig, så skriv dem ned i kommentarfeltet, og så kan det være, at jeg laver sådan en Q&A på et tidspunkt. Men jeg synes egentlig bare, at vi skal komme i gang med det her this or that tag. Den første kategori, det er make-up, og det første spørgsmål, det er blush eller bronzer. Og der vil jeg sige lige nu, sådan, hvor det er vinter, der vil jeg nok sige bronzer, fordi jeg bliver meget rød i kinderne i forvejen på grund af den kolde luft, så jeg har ikke rigtig brug for nogen blush, så jeg vil sige bronzer. Lipgloss eller lipstick, og der vil jeg sige lipstick, altså læbestift. Eyeliner eller mascara. Jeg kan rigtig godt lide eyeliner, når jeg skal til fest, men i hverdagen der går jeg ikke rigtig med eyeliner, der gør jeg kun med mascara, så der vil jeg nok sige mascara. Foundation eller concealer, der siger jeg concealer, for jeg bruger ikke foundation, jeg har ikke brug for det, så det er concealer. Neutral eller farvet øjenskygge. Jeg vil nok sige neutral øjenskygge, for jeg bruger ikke rigtig sådan nogle farvede øjenskygger. Presset eller løse øjenskygger, og der vil jeg helt klart sige presset øjenskygger. Jeg er ikke rigtig tilhænger af løse øjenskygger. Jeg synes, det er nemmere med presset øjenskygger. Og så det sidste spørgsmål i make-up-kategorien, det er børster eller svampe. Der vil jeg nok helt klart sige børster. Jeg har aldrig rigtig prøvet svampe, og jeg er egentlig godt tilfreds med mine børster. Det næste emne, det er negle. Og det første spørgsmål, det er OPI eller China Glaze. Jeg har aldrig nogensinde prøvet China Glaze, så jeg vil helt klart sige OPI. Lange eller korte negle. Jeg kan godt lide lange negle til en vis længde. Sådan lange negle, men ikke for lange. Sådan mellemlange negle kan jeg godt lide. Jeg kan ikke lide sådan helt korte sådan negle. Det synes jeg, det er ikke pænt. Kunstige eller normale negle, der vil jeg helt klart sige normale negle. Så lyse eller mørke neglelak. Om vinteren, der bruger jeg sådan lidt mere sådan mørke, eller sådan lidt mere neutrale neglelakker, hvor om sommeren, der kan jeg godt sådan lide nogle lyse, sommerlige farver. Jeg er ikke til pang, men sådan nogle lyse, sommerlige farver. Og så den næste kategori, det er kroppen, og der er det første spørgsmål, det er parfume eller body splash. Og der vil jeg sige parfume. Jeg har ikke rigtig nogen body splash, men jeg har til gengæld rigtig mange parfumer, så det bliver parfume. Toeren, det er lotion eller body butter. Lige nu har jeg en lotion. Jeg har også haft nogle body butters fra The Body Shop, og dem har jeg også været rigtig glad for. Men ja, jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg siger der. Den sidste i kategori krop, det er body wash eller sæbe, og der vil jeg helt klart sige body wash. Stor væsp. Nej, det vil så ikke gå. Body wash, det er helt klart min favorit der. Så næste kategori, det er fashion. Og det første spørgsmål, det er jeans eller leggings, og der vil jeg helt klart sige jeans. Langærmede eller kortærmede bluser. Jeg har faktisk ikke rigtig nogen langærmede bluser. Jeg har kun den her, det er sådan en med høj hals, men det er nok den eneste langærmede, jeg har. Ellers har jeg kun kortærmede bluser, så det bliver nok kortærmede bluser. Kjoler eller nederdele. Den er svær. Jeg er nok mest en nederdele pige, faktisk, tror jeg. Ja, nederdele vil jeg sige. Jeg kan også godt gå med kjoler, og jeg gør det også nogle gange, men jeg gør mest med nederdele. Ja. Striber eller tern, der vil jeg helt klart sige striber. Okay, jeg har faktisk lige fået et halstørklæde med tern. Men det er ikke rigtig tern, det er sådan nogle mønstrede tern, så det er noget andet. Det femte spørgsmål i den her kategori, det er flipflops eller sandaler. Der vil jeg helt klart sige flipflops. Tørklæder eller hatte, der vil jeg helt klart sige tørklæder. Jeg er en tørklædepige, jeg elsker tørklæder. Ørestikker eller lange øreringe. Nu er jeg i den uheldige situation, at jeg ikke kan tåle øreringe i det hele taget, så det kan jeg ikke svare på. Halskæde eller armbånd.
Og der vil jeg sige, at det er meget en blanding. Jeg går mest med halskæder, men jeg elsker armbånd. Jeg er ikke så god til det der med at huske at tage armbåndene på om morgenen. Men jeg går rigtig meget med halskæde, så der må jeg nok sige halskæde. Hæle eller fladesko? Helt klart fladesko. Jeg er en forholdsvis høj pige, så i det jeg tager høje hæle på, så føler jeg mig virkelig tårnhøj. Og det er ikke særlig sådan rart. Så helt klart fladesko. Jakke eller hættetrøje? Det kommer også igen an på, om man er ude eller man er hjemme. Fordi jakke foretrækker jeg helst, når jeg sådan er ude, og så når jeg ikke sådan er herhjemme. Men jeg kan godt lide at gå i hættetrøje herhjemme. Så det er nok sådan jakke ude og hættetrøje hjemme. Abercrombie eller Hollister. Hollister har jeg aldrig været i, så der kan jeg ikke rigtig sådan svare for det. Så det må være Abercrombie. Så er vi nået til hårkategorien. Det første spørgsmål, det er krøllet eller glat hår. Og meget an på, hvilken person man er, og hvordan sådan ens hoved sådan form er, og sådan nogle ting. Om det er krøllet hår, eller om det er glat hår, der passer bedst. For eksempel til mig, der synes jeg, at glat hår, det bliver sådan meget... jeg kan rigtig godt lide glat hår. Jeg vil ønske, at jeg kunne have glat hår, men det bliver sådan meget sådan... Mit ansigt ser meget stort ud. Knold eller hestehale. Og der vil jeg nok sige hestehale, for jeg går ikke særlig tit med knold. Jeg går faktisk heller ikke med hestehale, men hvis jeg skulle vælge en af delene, så var det nok hestehale. Sommerfugleklips eller hårnåle? Helt klart hårnåle. Jeg render ikke rigtig rundt med sommerfugleklips i håret. Hårspray eller gelé? Helt klart hårspray. Langt eller kort hår? Og det kommer igen an på, hvem du er og hvordan du ser ud. Men jeg er nok mest tilhænger af langt hår. Jeg kan i hvert fald bedst lide langt hår til mig selv. Mørkt eller lyst hår? Igen kommer det meget an på, hvem du er. Men jeg kan nok godt lide lyst hår. Jeg synes, lyst hår er flot. Og det er ikke kun fordi, jeg selv har det. Jeg kan nok bedst lide lyst hår. Pandehår eller sidepandehår? Igen, det kommer an på, hvilken hovedform du har. Jeg er nok mest tilhænger af sidepandehår. Det klæder mig ikke med pandehår, så der vil jeg nok sidepandehår. Håret skal være op eller nede. Helt klart nede. Jeg hader at have mit hår oppe. Og så er der den sidste kategori. Det er random spørgsmål. Og det første, det er sommer eller vinter. Og jeg har det altid sådan, at når det bliver efterår, så glæder jeg mig til vinteren. Og når vinteren så er slut, så glæder jeg mig til sommeren. Det lyder dumt. Jeg kan godt lide vinter i små mængder. Jeg elsker for eksempel december måned. Så hvis nu det sådan, kun var vinter i december måned, så vil jeg elske vinteren. Men jeg har fødselsdag om sommeren, så jeg siger nok sommer. Det er også bedst, fordi der er lidt varmt og sådan noget. Så sommer siger jeg. Efterår eller forår? Helt klart forår, fordi der springer alting ud. Jeg synes bare, det er sådan nogle smukke måneder. Regnvejr, solskin eller snevejr? Og der vil jeg nok sige, solskin er mest behageligt, regnvejr, det er hyggeligt, hvis man sidder indenfor og drikker kakao og ser en god film. Og snevejr, det er flottest. Chokolade eller vanilje? Der vil jeg helt klart sige chokolade. Starbucks eller Barrasso? Der vil jeg helt klart sige Barrasso. Jeg er ikke særlig tit på Starbucks, men jeg er ret tit på Barrasso, så det bliver Barrasso. Ja, det var egentlig nogle spørgsmål, hvor I sådan lige kunne lære mig lidt bedre at kende. Jeg håber sådan, at det gav jer et indblik sådan i mig og sådan noget. Men ellers så må I jo stille nogle spørgsmål dernede. Husk at følge mig på Instagram, det kommer til at stå lige her. Jeg hedder stadig Cecilie_Kravlund, altså hvis I vil følge lidt mere med i, hvad jeg laver. Og hvis I vil abonnere på mig, så synes jeg det er helt klart, at I skal gøre det. Det vil jeg blive rigtig glad for. Og hvis I kunne lide videoen, så giv den et like. Okay, det lød sådan rigtig som om, sådan, følg mig på Instagram, abonner, giv videoen et like. Men gør det, hvis I lyster. Det er ikke noget, jeg vil tvinge jer til, men jeg vil blive rigtig glad for det. Og ja, jeg har egentlig ikke så meget mere at sige andet, end at nu vil jeg gå i gang med at lave nogle lektier, og så ses vi i min næste video. Hej hej!